Nu trækker du dig ud af politik efter nederlaget til Hesselbo. Hvad vil du gøre, hvis du var statsminister i dag? Jeg vil sige, som jeg altid måtte afslutte min pressemøde i statsministeriet. Jeg svarer af princip ikke på hypotetiske spørgsmål. Jeg har besluttet mig for at forlade erhvervslivet. Jeg vil gerne tilbage i politik. Jamen, jeg kan simpelthen ikke se dig som en del af det moderate projekt længere. Hvad smider mig ud, fandme? Udfordrer Kruse som formand. Det er den eneste måde, du kan vende tilbage på. Vi skal vægte, hvem vi taler med først. Øverst på min liste står Jon. Han har stor indflydelse i serien toppen af partiet. Hvis jeg vinder formandsvalget, så vil du give mig din støtte. Ja, det kan du være fuldstændig sikker på, jeg vil. Jeg skal bruge en særlig rådgiver og pressechef. Jeg tror, du er den person, jeg leder efter. Jeg vil gerne have orlov. Katrine, du må ikke gøre det. Du er endelig mor. For Jakob Kruse som formand stemte 59, og derved er Jakob Kruse kendt som formand for partiet. Hvad skal du egentlig bruge det til? Du har tænkt dig at starte et nyt parti. Birgitte, det er jo helt vanvittigt. Du har været moderat statsminister. Det moderat er ikke længere et parti, jeg kan stå inde for. Hun er chefanalytiker i Kredit Syd, Nadja eller noget. Hende vil gerne tale med. Som jeg føler, jeg bedst kan få afløb for med politisk arbejde. Mine damer og herrer, velkommen til det første pressemøde for Nye Demokrater. Det skal hermed bekræftes, at partiet Nye Demokrater har været 20.000 gyldige og godkendte underskrifter, og er derefter opstillingsberettiget til Folketinget. Vi er nødt til at definere, hvem vi er og hvad vi går ind for. Jeg har fundet en. Han er en af de mest velanskrevne økonomer herhjemme. Af Fynsmark sidder vi og bærer lidt på lægerne. Kan jeg komme til at tage med en læge? Goddag. Celleforandringer, hvad vil det sige? Et forstadie til kræft i det, vi kalder kategori 3. Du skal have strålebehandling 25 gange over 5 uger, det vil sige alle hverdage. Alle hverdage? Mm-hmm. Så derfor har jeg i dag indstillet til Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives valg til Folketinget til afholdelse den 8. november. Ikke nu, for fanden. Det må jeg færdig, Birgitte. Det, jeg har brug for, det er noget medicin, der kan holde mig oprejst 15-16 timer i døgnet. Det er det absolutte minimum i en valgkamp. Undskyld, først er her nu. Jeg forklarer senere, men det er selvfølgelig helt fint med partileder rundt på TV1 i aften. Millioner eller milliarder, Birgitte Nyborg. Det er jo ikke en detalje, vi taler om. Det er faktisk valgkamp, det her. Der må være andre herinde, som har lyst til at sige noget i aften. Jeg kan ikke tage altid. Gitte, det har været en lang dag. Hvis vi skal kunne kontrollere det her, så har vi én chance, og det er selv at fortælle historien. Tusindvis af danske kvinder rammes hvert år brystkræft, og mange af dem langt hårdere end jeg. Jeg skal nok tage ungerne alt det, du vil have, ikke? Jeg er ikke så bekymret for Laura, men Magnus. Ja, han er bange for at miste. Når det er så sagt, så gælder det for os nu om at få fortalt en ny historie. Det er jo vigtigt, at vi fremstår ekstra ansvarlige. Så alt skal selvfølgelig være fuldt finansieret. Ja, jeg skal nok klare den. Okay. Selvfølgelig. Og derfor håber jeg rigtig meget, at I vil bakke op omkring det, jeg tænker mig at gøre nu. Det handler om vores berettigelse, men i sidste ende også vores overlevelse som parti. Det skulle være god nok, den her. Nye Demokrater er ikke længere en del af den samlede opposition. Vi peger ikke længere på Hans Christian Thorsen som statsminister. Og hvem peger I så på? Vi peger ikke på nogen. Den er væk? Ja. Du er færdigbehandlet, ikke? Prøv bare at tage den helt med ro. Bare de næste par timer, ikke? Det er valgdag. Overalt i kongeriget er valgstederne ved at blive gjort klar. 4 millioner og godt og vel 80.000 danskere er stemmeberettigede til at deltage i valg. Hvad håber du på i dag, Birgitte? Jeg håber på en rigtig høj valgdeltagelse og selvfølgelig et godt valg for Nye Demokrater. De liberale, de har haft et rigtig godt valg. Og blandt de mindre partier, så er en af valgets helt store sejre her. Det er Birgitte Nyborg og Nye Demokrater, som kommer ind med 13 mandater. Hvis vi ser på de moderate, så har de haft et historisk dårligt valg, og altså kun fået 5 mandater. Og kommer til at få nogle vanvittige tilbud i aften. Det er tilbudt mig at blive statsminister. Har man overhovedet ret til at tage magten med så få mandater? Det er mig, der kan få dig til at tælle til 90, Lars. Og hvor ser du dig selv i sådan en regering? I Udenrigsministeriet. Men jeg skal vide, om du mener, vi kan mødes. For ellers tager du selv statsministerposten. Den mulighed foreligger jo. Jeg er sikker på, at vi godt kan mødes, Birgitte. Det tror jeg, danskerne bliver glade for.